Edward Mordrakes dæmoniske ansigt. I slutningen af det 19. århundredes England opstod den besynderlige og sælsomme historie om adelsmanden Edward Mordrake, som tog sit eget liv i en alder af 23. Mordrake var højt begavet, veluddannet, en dygtig musiker og var smuk og tiltrækkende. En sand britisk gentleman. Imidlertid levede han i selvvalgt isolation og afslog ofte besøg af familiemedlemmer. For på bagsiden af Mordrakes hoved sad hans parasitiske tvilling med et fuldt udviklet ansigt, som havde sin egen intelligens og vilje, og til dette ansigt hørte en personlighed, som stod i modsætning til alt, hvad Mordrake var. Spydigt, ondskabsfuldt og dæmonisk. Når Mordrake smilede, snærede ansigtet. Når Mordrake græd, grinede det. Dets øjne ville følge den, som så på det, og dets læber bevægede sig konstant i en, for alle andre end Mordrake, uhørlig plapren. Men det parasitiske ansigt, fortalte Mordrake, var så afskyeligt, at det drev ham til vanvid. Mordrake faldt aldrig hvile for, hvad han betegnede som sin djævelske tvillings ondskabsfulde visken. Til sine læger, Manners og Treadwell, appellerede Mordrake fortvivlet. Det sår aldrig, men taler altid til mig om ting, som kun tales om i helvede. Ingen kan forestille sig, hvilke djævelske fristelser han stiller foran mig. For en synd, som aldrig er tilgivet mine forfædre, er jeg for evigt vokset sammen med denne djævel, for en djævel er det i sandhed. Jeg beder og bønfalder jer om at rive dette ansigt ud fra dets menneskelige sokkel, om så jeg skal dø i forsøget. De to læger turde ikke våge forsøget at operere ansigtet ud af Mordrakes baghoved, og trods lægernes overvågen af ham, lykkedes det Mordrake at begå selvmord ved at tage gift. Inden sin død skrev han et brev, hvori han beskrev sit ønske om, at dette dæmoniske ansigt måtte destrueres inden hans begravelse, for at det ikke skulle fortsætte sin rædselsfulde hvisken i hans egen grav. Og Mordrake ønskede tillige at begraves uden gravsten eller anden markering af hans sidste hvilested. Men den virkelige grund til, at Edward Mordrakes sidste hvilested ikke kan findes noget sted, er så enkel, som den kan være. Historien er en urban legend. Edward Mordrake har aldrig eksisteret. Den livfulde voksfigur af en mumie med hans to ansigter er en vellignende og fantasifuld skulptur. Men det er en god historie, som i sin britiske formfuldendthed giver mindelser om Oscar Wildes foruroligende fortælling om Dorian Grays billede. Rent videnskabeligt er historien dog ikke kun fri fantasi. Dets medicinske grundlag er fænomenet fœtus in fœtu, et foster i fosteret. Begrebet dækker over en udviklingsmæssig anomali, som finder sted i celledelingen i livmoderen. Teorien er, at denne celledeling under normale omstændigheder vil skabe et fuldt udviklet tvillingepar, hvor det ene foster udvikler sig på en måde, så det opsluger det andet foster, og dele af det underudviklede foster findes som rudimentære dele på det udviklede barn. Dette kan til tider være i form af uudviklede lemmer, vilkårlige steder på kroppen, som ikke gør nogen fysisk skade ud over måske at være årsag til et mentalt ubehag. I andre tilfælde kan det uudviklede foster finde sine tumor, som indeholder for eksempel tænder og hår. I meget alvorlige tilfælde har man måttet udføre operationer på mennesker, som havde deres parasitiske tvilling i bughulen, og det måske mest ekstreme tilfælde i nyere tid kan siges at være den kinesiske mand Chiang Tzu-ping. P.
Ping var født med to ansigter. Den parasitiske tvillings underudviklede ansigt sad på siden af Pings kind. Og det bestod mest af alt af en mund med udstående tænder, en rudimentær hovedbund med hår og et indfaldent område, hvor den parasitiske tvillings øjne skulle have siddet. Det mest uhyggelige ved Pings parasitiske tvillingerest var, at når Ping smilede, betød muskelsammentrækningerne i det rigtige ansigt, at den parasitiske tvillings mund ligeledes reagerede med et grotesk smil. Jiang Zhu Ping blev succesfuldt opereret i 1980, og det betød, at han kunne træde ud af sin isolerede tilværelse og leve et normalt liv. Thank you.